Den nye arvsudstilling Guld, skatte fra den danske guldalder, fik 6 stjerner i Jyllandsposten, 5 stjerner i Børsen og Aarhus Stifttidende. Med udstillingen vises den danske guldalderkunst fra ca. 1800 til 1850. Med udgangspunkt i en række af tidens mesterværker demonstreres det, hvordan kunstnere dengang eksperimenterede, gik imod traditionerne, udviste kunstnerisk mod og nysgerrighed. Nu åbner vi igen udstilling. Man må nok sige, at det er jo ikke os, der ligger vandret for at lave det her. Vi har haft hjælp udefra. Og det er vi selvfølgelig glade for ellers var det aldrig gået. Men lad mig starte et andet sted. Jeg starter med at sige, at den her udstilling lægger sig på en måde i forlængelse af Eckersberg-udstillingen fra 1983. Det var på det gamle museum, selvfølgelig. Og siden da har guldalderen jo bare hængt stilfærdigt, men altså også ført et meget populært liv her på Aars. Guldalderkunstnerne havde nok aldrig drømt om, at der skulle stå en iPad foran deres malerier og fortælle om deres historier og deres malerier. Vi har valgt 5 kunstnere, og så har vi lavet sådan et spor, hvor man så kan se, hvor langt de nåede hen, bare sådan for grafisk at illustrere, hvem der var interesseret i hvad. Og så kan man klikke ind på dem og se de værker, der er med på udstillingen fra Rom, eller fra Napoli, eller fra til Konstantinopel og Procida, som er vores forside billede på kataloget, og læse lidt om værket her. Så det er sådan en for pillefingrene, hvor man kan stå og få lidt supplerende oplysninger, som supplerer de vægtekster, der i øvrigt er her. Så der er både sådan et lejende element i den her, men også et informativt element i de her iPads. Så de er forskellige fra de forskellige sektioner. Dansk guldalderkunst er jo et københavnerfænomen. Når vi alligevel på trods i Aarhus har fået opbygget en samling, så skyldes det ihærdig indsats fra mange mennesker helt tilbage til, da museet blev oprettet i 1859, og endda før Kunstforeningen 1847. Men det var altså i København, hvor kunstnerne boede. Det var der Kunstakademiet lå, og det var der borgerskabet boede. Det købedygtige borgerskab. For i Aarhus, der gik grisene, så at sige, rundt i gaderne, i hvert fald op på Randersvej. Og der boede jo ikke mere end et par tusind mennesker i Aarhus. Så det var i hvert fald ikke et åndeligt og slet ikke kunstnerisk sted i begyndelsen af 1800-tallet. Og det er den periode, vi taler om i dansk guldalder. De fleste kunstnere boede som sagt i København, hvis de da ikke var på rejse til Italien. Og en enkelt kunstner, som ham vi ser her bag os, Rørby, han kom helt til Konstantinopel, nutidens Istanbul, og tog skitser derfra. Han rejste sammen med sin gode kammerat, arkitekten Bindesbøl, det er ham vi kender fra Skagens husene deroppe. Og de kom derover i januar måned, det var hundekoldt, beskriver de i dagbøgerne. Men alligevel formår Rørby at få omsat det kølige Istanbul til et meget, meget varmt billede. En hilsen fra det sydlandske, som han så kunne male senere og udstille i København. Der blev det købt af det danske kongehus og var i deres eje i mange år, indtil det i 77 blev solgt ud. Vi var heldige at købe det på auktion for en meget lav sum. Dengang kunne man stadigvæk købe guldalderkunst rimelig billig. Så min forgænger Christian Jacobsen og selv har jeg også adderet et par billeder, men ikke ret meget, til den danske guldalder her. Vi har ca. 50 værker, og så har vi lånt nu 138 fra hele verden, flest selvfølgelig fra et dansk museum, for at få vores samling sat ind i en større sammenhæng. Og bogen plus ideen med udstillingen, måden det er hængt op på, er selvfølgelig forskningsresultatet, der nu lægges frem, så man kan se sammenhængen på vores værker.